Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne sko fra Kangaroos. Her vil fat i en super smart sneakers lavet i sort med lavet med noget grafit her foran. Rigtig, rigtig fed. Hele skoen er lavet i et stykke hele vejen rundt her, så der er altså ikke noget, der nager nogen steder. Den giver sig godt efter foden. Kan strammes til og udvides ved snøren. God fast hælkappe, og sådan en ellers fantastisk blød og stødeabsorberende hele vejen under. Husk lige, at den godt kan være lidt lille i størrelsen. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.